fucking overrasket over, at du ikke kom hjem med en eller anden lysrød stribe i håret, eller nogle syge øjenbryn. Ikke det godt. Jeg overvejede også at få lavet sådan læbeting og øjenbryns-piercinger. Bare for at tage pis på jer og være sådan, hey, nej, kan nej, fordi, nej, fordi det vil ikke være pis, du vil være så seriøst. Hvad er jeres situation? Jeg ved det ikke. Altså, har I ikke lavet nogen regler eller noget? Nej, udover at Theo synes, at den eneste regel er, at man skal være ærlig. Så I må gøre, hvad I vil, så længe I siger, sådan, at han kunne have fire kærester med åben forhold. Der er jo noget meget sødt over ideen at være ærlig. Det er bedre, end at bare gå rundt og lyve. Jeg tror godt, I kunne bruge lidt mere eller sådan noget. Ja, meget fyldt. Det skal du også have. Kan vi komme ind her? Nej. Okay. Jeg skal bare lige købe noget med alkohol, tror jeg. Shit, hvad er det også sygt, det der med dig og Theo? Helt sygt. Ja. Er der mange, der ved det? Ja. Det er sygt muligt. Det er sygt nice. Det er glæder mig sygt meget, fordi... Jeg ved ikke, bare til at se, hvordan ja, det kommer til at gøre. Ja. Vi ses om lidt, ikke? Og det der gør det også fucking koldt. Det gør området ligesom starter, så det er her, vi er det, er her for det meste. Ja.
herovre har vi første år. Det er meget fedt, der lærer man sådan, de praktiske ting, som basics. Og så du ikke træder ind. Man skal lige have sikret sko på. De der gule streger, der skal man altså have bestemte sko på. Og så det er herovre, hvor vi ligesom er, vi er andet år. Ja. Ja. Hvordan fik du egentlig ideen til, at du gerne vil eller måske gerne vil gå her? Det er jo fordi, at jeg har lige været i Berlin, og så festede jeg virkelig meget med sådan nogle, sådan nogle piger, der var i sådan kollektiv. Det er bare lige nu, når vi er her. Toilettet er herovre. Der er bare drenge- og pigetoiletter. Ja, okay. Der er også nogle dernede, hvis der er nede i enden, hvor vi kom ind. Okay. Men, ja, bare fortsæt. Ja. Ja, lang historie kort, så var jeg i Berlin, og der er nogle rigtig fede smedepiger, jeg mødte, og så var jeg bare sådan, at det kunne være nice. Så. Ja. Ja, ja. Men altså, hvis du har lyst til at gå rundt og kigge lidt selv, så kan du også bare gøre det. Ja. Du kan bare gå dernede af, der møder du nogle første års. Altså, man kender jo heller ikke hele historien, men Mathilde fortalte mig bare, at ja, du ved godt, hun og Frederik har et dumme forhold, ja. Og så havde de været til samme fest, og så hun var sammen med en anden, og han havde set det. Så folkede det bare det hele. Men det sker jo ikke for os. Vi har jo også nogle regler, eller i forhold til, altså sådan lige, vi siger jo alt til hinanden. Ja. Og alt sådan, ikke? Og det tror jeg så gør virkelig, virkelig meget. Og det er også fucking åndssvagt at stå og kysse med en foran den anden, synes jeg. Ja. Eller altså, det er jo fucking tageligt. Ja, det er fucking tageligt. Ja. Jeg tror bare, jeg kan ikke lade at få lidt nøjeren på, når man hører sådan noget. Eller sådan. Nej. Det kan jeg godt se. Men det skal du ikke have. For det er der ikke noget at være bekymret for. Fordi vi gør det, og fuck, det der bare, eller det er ligegyldigt, at vi vil ikke sammenligne os med dem, fordi vi gør det på vores egen måde, og det er ikke os. Nej. Altså, vi er stadig lige så meget kærester, som vi altid har været, og vi kommer til at være. Og vi skal stadig bare hænge lige så meget ud sammen, og ja. Jeg elsker dig stadig fucking højt. Ja. Men det er jeg også glad for, at du siger. Ja. Lige måde. Ja. Kommer du i aften? Måske. Det ved jeg ikke. Jeg kan lige, jeg ved det endnu. Jeg ved ikke, om min plan er. Ja, skal du da? Det ved jeg ikke. Eller det ved jeg ikke. Jeg tager lige på arbejde, og så kan jeg finde ud af det efter, hvad jeg ligesom har lyst til. Okay. Men hvis du beslutter for at komme, så kunne vi jo måske sove sammen. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg gerne. Men jeg bliver nødt til at hoppe ind nu. Jeg er allerede 10 minutter forsinket. Præcis. Jeg skriver til dig, om jeg kommer. Altså, som du kan se, der er ret stort her, ikke? Ja. Og højt til loftet og sådan noget. Det larmer lidt, men det vender man sig til. Og der er sygt mange maskiner sådan her. Ja, det er her, vi arbejder. Der er en, der vinker. Hey! De griner. Nå. Det er der, man svejser. Det er ligesom sikkerhedsrummet, sådan at det ikke bare kan gøres alle andre steder. Det er sygt fedt, når man lærer det. Ja, det er fucking fedt, den der maske. Man føler sig så nice. Ja. Ja, jeg ved ikke, hvis du har nogle andre spørgsmål eller noget, så kan du bare fyre. Ja, så hvad er det, I laver som projekter og sådan noget? Jeg har lige lavet en grill, og så er jeg i gang med stillet til sådan en mountainbike. Ja, jeg er i gang med noget lidt andet, sådan en stor New York-agtig væg til sådan en restaurant og sådan noget. Ja.
Så, ja. Ja. Det er også lidt det, jeg vil lave. Sådan lidt møbeldesign-agtigt. Ja, virkelig godt ting. Vi har gået og fjernet de lort fra mit bror. Altså, det andet gang, jeg siger sådan nu, det er sgu lidt irriterende. Jeg er her stadig. Kan du se, vi er lige i gang med noget? Altså, jeg skal nok til senere. Kan være, du lige kan sige hej til... Ja, hej. Hej, Martin. Hyggeligt at møde dig. Du skal starte her. Ja, måske. Fedt, mand. Det synes jeg, du skal gøre. Det tror jeg sgu også, pigerne vil blive glade for. De er sgu lidt ensomme. Vi holder lige kæft, ikke? Så... Jeg holder kæft, hvis du er færdig dit lort. Smut. Yes. Ja. Ja, men tusind tak for turen. Det er vi virkelig glade for, at I vil vise mig. Men jeg vil hjem og overveje det. Ja, nej. Vi fik måske heller ikke lige sagt, det er sygt fedt at gå her. Og okay. vi fik måske ikke lige sagt det før. Men... Jeg tror også, du vil passe helt perfekt inden. Altså, yeah. Der er i hvert fald plads til alle. Og... Du skal klart overveje det. Ja. Okay, nice. Det gør jeg. Ja. Men jeg skal ned til bussen nu. Så... Nå, vi skal faktisk samme vej. Ja, vi skal ned til tanken, så vi kan bare lige følge dig. Men vi henter lige en taske, så kan du ikke bare lige vente? Yes. At det var klart mere nice, end jeg havde forventet. Og jeg kunne også godt finde på at starte her, tror jeg. Og sådan, de har virket faktisk fucking søde til sidst. Jeg tror bare lige, de skulle bløde op. Så ja, så må Johan og de andre bare holde deres kæft omkring det. Ja, kan du med? Ja. Hvad, hvor er du egentlig fra? Altså, jeg er født i Rungsted, men... Dine to lille brødvisninger. Prøv at se. De der... Hvad er der, drenge? Hent. Hvad? Hent. Nej, det gider ikke. Vi skal ikke lære en anden leg. Det gider ikke. Okay. Lad lige være med at skyde, altså. Lad lige være, Lippert. Stop. I må ikke skylde med TV i røret. Skal vi tage en kamp? Han var sådan, jeg skal lige ud og trække vejret. Er du okay, Tens? Nej, jeg skal lige... Jeg skal lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt. Jeg skal bare lige slå for kameraet nu. Så jeg kommer i næste weekend, eller? Jeg kan faktisk ikke næste weekend, men... Nej, men det er det, jeg mener. Men næste weekend igen, så kommer jeg. Jeg lover det. Jeg lover det. Ja, okay. Hvad hedder det? Skulle jeg hjælpe dig med det der med Tobias? Nej, altså, har du ikke lagt en lille plan til mig? Fordi du skal ikke sige noget. Men skal du ikke bare snakke med ham? Nej, eller jo. Altså, jo, men selv. Gør det dem. Så er der nu sammen med ham. Ja. Han ved også, at jeg snakker med dig. Det ved du sgu da ikke. Jo, jeg skal nok. Jeg gør det. Ja. Så bare lige måske drikke en øl eller sådan noget. Hallo. Zoe. Ja, tak. Er der ikke nogen, der vil række sig af hvem har drukket af den? Det er dedikeret. I har taget holdet med. Vi har taget holdet med igen. Så hele holdet med. Dokumenterer. Ja, det er forskelligt. Altså, det er bare et det er så dårligt stil, at jeg lærer det. Jeg er på gang vognen. Ja, jeg løber lidt ud, om man er sådan. Ja, man skal bare Men de kan da ikke smide sig alle sammen ud på en gang. Ja, vennegruppe.
Okay. Altså, vi kender bare hinanden. Vi går på samme gym alle sammen. Mm. Så tror jeg bare, vi har fundet hinanden, og sådan, så det er det, bliver man lidt fester med nu her. Altså, jeg kender ham først nu jo, fordi vi går i klasse sammen. Ja, men jeg har faktisk, jeg gik på efterskole med Johan. Ja. Og så skete alt det med Pelle og sådan noget, og de var så nuttede. Altså sådan, men han er blevet ret lækker. Ja. Eller i hvert fald grineren. Ja. Men jeg kom til at være ikke glad på bilen, så jeg ved det ikke, og jeg er så ældre. Jeg tror, jeg køber mig ind på båden. Ja. Du har selv grund til at købe dig ind. Jo, jeg har snakket med mor. Det er fint, vi gør det bare. Vi fjerner bare bordet, og der ligger min stor seng. Vi savner bare Martha sygt meget. Hun har ikke været her i et år. Hun har zoomet lidt ud af det hele. Vi savner virkelig sådan her. Ind og chille med. Chille i baggrunden. Som sol, som bare sådan der. Du synger skide godt, og så kommer jeg ind. Men kan du spille instrument også? Hvad var det? Men kan du spille instrument også? Ja. Han er fladere. Nej. Han står og snakker i telefon. Ja, det ser bare noget. Det er fucking. Skal jeg bare gå derhen? Nej. Klokken 2, men hvis jeg er bare for en for et par timer, så vil det være passe fint. Ja. Okay, så ses vi måske senere. Hej. Hej. Hvad? Tusind tak. Hvem var det? Det var bare Maddie og Nora. De er ude og drikke sig stive på Fridhedens. De overvejede lidt om, de skulle komme senere. Var Theo med? Nej, faktisk ikke. Han... Det er bare fucking mærkeligt, at jeg ikke har hørt fra ham. Nej. Ja. Så kommer vi ud, ja. Men har du haft en god aften? Ja, altså jeg har ikke været her så længe. Nå, nej. Du skal se, vi var ude og bade lidt tidligere. Var det ikke fucking koldt? Ah, lidt, men det var faktisk meget forfriskende. Jeg tror ikke, jeg ville kunne gøre. Tror du ikke? Hvorfor? Tak. Er du klar til at blive stiv i aften? Ja. Eller hvad? Ja, det tænker jeg da. Jeg har allerede pænt godt. Men jeg har ikke min egen øl med, så det er lidt sådan... Nå, du er sikker for andre? Jeg okay. Jeg er lidt masse for jer. Martha, kom nu. Du kan bare tage bussen 2A, gå lige herud og have fucking hyggeligt. Der er fucking hyggeligt. Var det fedt ude på skolen egentlig? Okay, de var sjove. Færre. Men kom nu herud. Nej, der er ikke noget med Tobias. Nej. Altså, jeg sagde hej. Men du får ikke mere at vide, medmindre du kommer ud. Så ses vi, ikke? Helt sikkert. Hej. Det kunne bare være fucking nice, hvis vi godt kunne komme. Ja, ja. Men det er kun os tre piger, der er der. Anna? Hvad fanden sker der her? Nej, lige nu er det bare presset. Er du okay? Ja, det går, Vibe. Det går? Ja, vi kan bare tage... Du ligner ikke en, der har det så godt? Jo, det er fint. Altså, hvor skal vi ringe til nogen? Piger? Piger, vi kan bare tage 2A nu, hvis det er. Ja. Vi tager bare 2A. Okay. Hvor skal I hen? Vi skal bare videre til nogle andre. Jeg sidder herovre med nogle af mine venner. Okay, men jeg synes, det er fint. Okay, men bare lige kom, altså, hvis det er, at det går galt. Bare vent. Og du har også mit nummer, så ring, så kommer jeg. De har sagt, at vi godt kan komme, så jeg tænker, det er fint, ikke? Okay. Ja, jeg skal bare lige stille med de andre nu. Er du sikker? Helt. Ja. Okay, fair. Jamen, jeg ringer, når vi så ses vi. Ja, og hygge eller sådan. Tak. Pia, vi skal altså til at gå nu. Ja. Er du med, Selma? Ja. Hvad så? Det er længe siden. Meget. Du er blevet helt ondt. Ja. Ud at drikke. Ja. Ved din plejeforældre godt, du er ude at drikke? Nej, det er sige meget, de fucking nederen derhjemme. Nej, det er de jo ikke. Det er de jo ikke. Jo. Du skal bare snakke med dem. Så er det lidt nederen i noget tid, og så, altså, jeg lover, det er ikke bare i noget tid, det har altid været nederen. Jeg har prøvet at sige det til Theo, men han lytter ikke efter. Jeg tror bare sådan, vi væk, så tror sådan, du skal bare finde ud af det. Altså, det er bedre, end det var før.
kan jeg ikke bare bo hos dig? Anna, det kan du ikke. Du har det godt. Du skal bare lige snakke med dem, ikke? Snak med dine veninder. Det er fint. Så hils Theo fra hans lille søster. Anna. Anna. Er du klar? Hvad så? Hey, jeg er lige på vej i kiosken. Hvad skal du have? Tænkte, jeg vil købe nogle øl eller noget. Med til mig? Det kan jeg godt. Jeg sidder, vil du ikke vente på mig? Jeg sidder lige der. Jeg kommer tilbage med. Vi ses. Ja. Vi havde kun rødvin. Yes. Oh. Du har ikke nogen glas, vel? Nej. Skal du bare tage flasken? Ja. Ja. Har du ikke? Ja. Ja. Ja, hvem er dig? Ja. Super mig. Hvis jeg spiller på min trøje, så bliver folk en ked af det. Ja. Tak. Du er heller ikke en... Er lækker? Mm. Mm. Det var ellers dyr. Hvad kan du få den? Kioskpriser gav jeg på den. Jeg forstår ikke, hvorfor kiosker er så dyr. Italia. Er det med J? Eller er det bare det, den hedder? Hvad skal det gøre? Det ved jeg ikke. Det må de, selv. Men du ikke sige noget? Hvem? Tobias. Det var måske bare ikke så spændende. Men... Du, kan du den ikke... Det er lige meget. Lige meget. Ej, det er lige meget. Prøv at få noget af den vin, tak. Der var ingen, der har sagt, at livet det gør ondt, men vi flygter og finder hjem. Håber, at fremtiden er sikret et sted.